Hej, jeg hedder Mathias, og det her er min skoletjek. Jeg starter på toppen og slutter på bunden. Først så har jeg ODI, Soft Long Neck Grips, og min bar, det er en Urban Art Jet HIC bar. Så er det en Lucky Double Cut-Out Clamp, og så et District Integrated Headset. Og forken, det er en Mad Gear Pro Ninja fork. Har kørt man i rigtig lang tid. Og så er det Eagle Spoked silvercore hjul med District kugler i. Og jeg har også et Eagle Spoked hjul her, men det er også med District kugler i. Så mit dæk har lige fået det, men det er blevet ret beskidt. Det er et District V3 Integrated dæk, og jeg virkelig elsker det. Og så er det noget Enerf grip tape i sort. Og det var mit skoletjek. Hej, og velkommen til mit skoletjek. Jeg hedder Bertram, og det er lige mit liv. Vi starter på toppen og slutter i bunden. Altså, jeg har nogle ODI Long Neck Soft håndtag. Jeg har en Proto Retro Light Bar. Lidt forslået. Så har jeg en Tilt Double Clamp. Rigtig god. Så har jeg et blondt Battle Headset. Også rigtig godt. Så har jeg en Epic fork her. Og så har jeg Eagle Spook hjul. Og District Red Bones kulejer. Det her, det er så mit... Og så har jeg også lige et hjul mere hernede. Det samme. Ja, med det samme. Bare i anden farve. Og så har jeg mit effektdæk her, som jeg også er rigtig glad for. Lindworm. Ja. Og det var så mit skoletjek. Og nu vil vi vise nogle clips.